er nødt til at gøre det fuld skærm. Hvordan er det nu det? Jeg ikke med en af dem. Prøv at gøre det fuld skærm. Hvad? Den her for at gøre hele fjernsynet. Ja. First try. Hey, goalkeeper, come here. Hej, Basse. Goalkeeper. Okay, goalkeeper. Ja. Du har scoret en mål. Målmand scorer, ja! Der har kun på én målmand til at gøre det. Der var en gang, at Lønbys målmand skulle lave et udkast, hvor han kom til at dreje alle gange rundt, ligesom i huset, så kastede han ind i nettet. Men det er også en dum part, det med, at hele tiden skulle ud af banen på spillerne. Thank you.